Ej, den bevæger sig altså lidt igen. Sådan her. Ja, det ligner det lige. Kunne man se det meget, da forhænget det... Ja. Det, nej, men det var fordi, der var sådan en gang, der sagde klir på gulvet, Men det virkede og efter. så skulle den bare rulle helt fra, og så... Ja. Også de var ondt i armene og studiet. Ja. Superstjernen og kæmpehjernen. Jeres allesammens onkelpladevenner. Mr. Vince Fontaine! Okay, hvad så redder Johnny? For jeg kan se folk dernede, de ligger og skriger efter en sjæler. Er ikke en på læreren? Selvfølgelig har vi det, Vince. Selvfølgelig har vi det. Her kommer et jeg selv har skrevet, der hedder Guitar Trilogy. Og husk derude, 10 minutter til den store dansekonkurrence. Så hold din tid parat, for toget, det kører snart. Ja! Danser du med mig til konkurrencen? Tja, hvis det kommer bedre forbi. Undskyld. For helvede, kan det ikke bare være styret? Nej, det går sgu ikke. Jeg har lige vendt mig til, det er mig, der gør det. Altså, du bliver nødt til at slå mig rundt eller et eller andet. Hold lige mund. Jeg forsøger at holde takten. Danny! Danny! Ja, det er mit navn. Ikke stille op, mand. Hvordan gik det med løbeprøven? Tja, jeg er der på holdet nu. Nej, helt utroligt altså. Hey, Sugo. Jeg tror, damen prøver at fortælle dig noget. Dans nu bare med, altså. Det bliver sgu alligevel ikke til noget med dig. Hvad danser de? Riz og jeg siger, at de ligner Elvis. Helt fint. Ja, skriv der. Hvad så, Eugene? Det sagde med nogle fikse bedemandssøfler, du er på mig. Ja, jeg kan forstå, at du har spurgt efter. Ja, jeg vil simpelthen bare vide, om du har din livvogn med i aften. Jeg vidste ikke, du var også sådan en fantastisk danser, Danny. Du var så følsom og smidig. Ja. Fint tidspunkt kom på. Har halvtræt allerede. Hold nu kæft, jeg kan sgu da ikke gå for vågen, ikke at starte. Gud, nogle af dekorationer. Hvad er du venter, mand? Det Hvide Hus. Da vi havde sådan en tempelfest på Sankt Bernadette, og der var så rigtig stof ud og lysgelander. Pisse fedt. Hvor der springekog bingo i pausen. Undskyld, har du ikke været med i Miss Rock'n'Roll Universe-konkurrencen? Jo, men jeg blev disset, fordi jeg havde sugemærk på halsen. Hey, Vince, er der flere ønsker på publikum? Ja. Spil hvad som helst for helvede. Okay, folkens. Vi fortsætter med et af de herligste hits fra sidste sommer. It's Raining on Prom Night. I was
was deprived of a young girl's dream by the cruel force of nature from the blue. Instead of a night full of romance supreme, all I got was a runny nose and Asiatic flu. It's raining on prom night, my hair is a mess. It's running all over my taffeta dress. It's wilting and quilting on my maiden form, and mascara flows right down my nose because of the storm. It's raining on prom night. It's raining on prom night. Så hvad kan du nogensinde have læst her på stage? Hvad vil du? Ja, så klodset som hun er sådan. Hun kan ikke rigtig følge med i heppegår. Faktisk er hun nok nødt til at tage en lille snak med vores træner om hende. Hvorfor? Kan du ikke være ligeglad? Du må indrømme, hun er lidt gal at være sammen med. Men er det ikke godt for droppet hende? Ved du hvad? Hun er faktisk en helt okay pige, efterhånden er det dig og din røvsyge venner. Hey Kaniki, hvor fanden blev du af? Så var du så træt til at træffe med bilen? Nul. Jeg skulle bare nødt til at hente dullen på den anden side af munden. Ja, okay. Har du lyst til at danse? Vildt nok. Så kom. Jeg giver snak der, med tog. Ja, vi ses i kirken for mig. Jeg er Vince Fontaine. Din farmor ved sikkert ikke, at jeg er på dit soveværelse hver aften. Altså i radioen, ikke? Nå, men så skal der komme i den der store dansekonkurrence. Skal du ikke være med? Nej, det tror jeg ikke lige. Jeg har ikke nogen partner. Hvad? Et skov? En skønhed som dig. Meget har sgu ændret sig siden jeg gik ud af skolen sidste år. Altså, har du fået den til noget? Ja, selvfølgelig, men jeg kender altså den til. Okay, så. Jeg skal faktisk begynde at undervise latin, amerikansk og standard her på næste måned. Kommer 1, 2, cha-cha-cha, 3, 4, cha-cha-cha. Det er jo godt nok god til. Tak, du kan godt holde mig lidt til at have 1, 2, cha-cha-cha. Okay, alle sammen. Så kan vi sige noget her til Victoria. Men giv så 2 minutter, så er der 1 minut til dansekonkurrencen. Starter! Skal du have det telefonnummer eller noget? Patty, du lovede, du vil danse på til dansekonkurrencen. Det er rigtigt. Det er næsten glemt. Hvad, Rizzo? Er du frisk til at danse med mig nu? Nå, jamen det har jeg da enormt meget lyst til nu. For helvede, Danny. Jeg fik så skulle lige en partner til dig. En cha-cha, kom lige herhen. Ja, hvad vil du? Hvad siger du til at danse med Danny Zuko til dansekonkurrencen? Cool. Det er ret sweet. Jeg troede ikke, jeg havde lagt mærke til mig. Det har jeg sgu heller ikke. Okay, alle sammen. Nu kommer det, I alle har ventet på. Dansekonkurrence! Og vi byder velkommen til den altid herlige Miss Lynch. Ja, bare når jeg står færdigt. Nå, ja. Før vi begynder konkurrencen, vil jeg gerne byde jer alle sammen velkommen her til Måneskin i Tonerne, som jeg valgte at kalde den festklædte gymnastiksal her til aften. Og jeg synes, vi skylder et varmt bifald som tak til Patty Simcox og hans festkomité for deres pragtfulde udsmykning. Okay. Ja, men I er sikkert alle sammen glade for her, at det ikke er mig, der skal døbe dansekonkurrencen her til aften. Ja! Ja tak. Nå, ja. Men nu vil jeg gerne byde velkommen til Mr. Vince Fontaine. Mr. Fontaine. Jeg er på vej. Ikke hisse noget af. Sig senere. Ja, så de fleste sikkert ved, at Mr. Fontaine speaker på radiostationen RKI. Giv Esken et klap på 102,5. Ja, men nu til reglerne. 1. Alle
pige. 2. Par, der laver smagsløse eller sjofle bevægelser, vil blive diskvalificeret. 3. Hvis Mr. Fontaine klapper en på skulderen, skal du forlade dansegulvet med det samme. Ja, og jeg vil bare lige sige helt ærligt, Miss Lynch, jeg synes, de gør et rigtig flot stykke arbejde. Helt ærligt, det synes jeg. Flot. Og jeg vil ved med, at alle de unge mennesker her, de vil elske at have dig i fremtiden. Men især, at de har dig lige nu. For jeg vil ved med, Miss Lynch, at de bare er så god. Det er det, jeg siger det, jeg er bare god, eller hvad? Ja! Det eneste, jeg vil sige, før vi fortsætter, det er, mor ja, have det sjovt, helt ærligt, bare have det sjovt. Som vi altid siger på RKI, når vi discjockey sidder sammen, starter fedt, så er det nummer 1. Vi ved alle sammen, at der er en heldig dreng og pige, der slipper afsted med en hel masse præmier. Men lad nu være med at blive sur, hvis jeg sender ud. For husk, det er ikke om du bliver nummer 1, eller om du bliver nummer 2. Det er om du er derude i dine dansesko. Læg så vandt om tanterne, for så er vi på rad. Og sidst, men ikke mindst, Jægers trofæer. Var det ikke bare god, eller hvad? Jeg skal give dem en ekstra hånd. Det sidste, jeg vil sige, før vi takker af for i aften, det er de her på Rydell High School. Simpelthen bare er de bedste. Ja, for helvede! Sidste dans i aften er damernes.
tjener. Hvor er det hen? Hvor var det hen? Hvad helvede, Sonny? Hvilken har du været troet, den røvsyge slangebøsse? Hvad mener du? Jeg har sgu da selv lavet den i sløjt. Frenchy, skulle du ikke til det der skønhedskursus i aften? Jo, jeg dropper det bare her i aften. Jeg er alligevel langt foran alle de andre. Hvad, I er ude at lufte våbensamlingen, eller hvad? Ja, The Flaming Duke skal have krig. Det er løgn. Hvad er der sket? Kan du huske en dul, jeg havde med til fest i lørdags? Du ved, hende der... 1, 2, cha-cha-cha. 1, 2, cha-cha-cha. Nå, Cha-Cha. Hende der skærbrænderen, den I vandt dansekonkurrencen sammen med. Jep, det viser sig fandme, at du kommer sammen med bandelederen for Flaming Dukes. Og hun har sagt, at Danny har været trusserne på hende. Det må sgu have været sådan en sekt ind til biologi, mand. Er det Danny? Danny! Hvad laver han her til undersøge? Det er sgu da en sløbeoutfit, mand. Hey, Danny! Hold da kæft, Suko. Hvor gemmer du smøgen i det der? Skide så, mand. Ræk mig ind. Fandme godt du kom. Flaming Dukes skal krølles i aften. Hvad? Hvornår? Klokken 9. Pis, mand. Jeg har fandme træning til altid. Du må sgu gå for helvede drop det i aften. Er du sindssyg? Træneren står måske ihjel. Træneren. Kom nu lidt. Ja, hvad fanden skulle jeg ellers lave det her kluns? Slå ned med min tanksko, eller hvad? Altså helt ærligt, Suko. Hvad helvede laver du ude på den sekund? Det rager sgu ikke der, okay? Jeg er midt i løbet nu. Jeg må videre. Du skulle da lukke mig på en sild for heppekoret, ikke? Hvis du bliver blodsmænd, så skal du kraftedeme til at rulle op røven, Sonny, okay? Gælder også til andre. Klokken 9 sag. Måske jeg tilbage der. Skide flink fyr. Så fucker han op, og så skal vi krølles på hans regning. Korsmand. Han er sikkert karseklippet næste gang, vi ser ham. Det er helt skældet. Det er mere aerodynamisk. Skal vi videre? Ja, kom, vi deler burger. Ja, hvorfor ikke? Ja, du giver. Jeg har sgu ikke flere penge. Hey, Frenchy. Hvad vil du sige til, hvis jeg kommer og besøger dig på din skønhedsskole en aften i løbet af ugen? Vi kunne måske drikke en sodavand eller noget. Jo. God idé. Hvad gør jeg nu? Jeg kan ikke bare fortælle dem alle sammen, at jeg har droppet skønhedskurset. Jeg kan heller ikke gå ned til jobbet på Burger Palace, når drengene de sidder derinde. Tænk hvis man havde en engel. Ligesom da vi Reynolds i den ene film der. En engel, der kunne fortælle en, hvad man skulle gøre. Sad to tell that teenage ne'er-do-well, most mixed up, young delinquent on the block. Your future is so unclear now. What's left of your career now? Can't even get a trade-in on your spot. Beauty school dropout, no graduation day for you. Beauty school dropout, Mr. Terms and fluff shampoo. Well, at least you could have taken time to wash and clean your clothes up after spending all that dough. The doctor fix your nose up, baby, get moving.
no customer would go to you unless she was a hooker. Baby, don't sweat it. You're not cut out to hold the job. Better forget it. Who wants their hair done by a slob? Now your bangs are curled, your lashes twirl, but still the world is cruel. So wipe off that angel face and go back to high school. You should drop out, go back to high school. You should drop out, go back to high school. You should drop out, go back to high school. Jeg tror sgu ikke, de kommer, drenge. De sagde klokken 9. Hvad er klokken der? Jeg er allerede 3 minutter over 9. Kom, vi skrider. Nej, vent lige. Giv ham lige 10 minutter. Hvor helvede bliver stripper sag? Det er ikke på. Hvem har nogensinde regnet med, at Danny ville lade sig ikke? Men pissefedt. Nu har det Flaming Dukes for mig, dig og Hewdy Duty. Altså hvad? Hey! Jeg hørte en gang på den Flaming Dukes, der lavede virkelig grimt for at holde sig kæbe. Altså, de kom løs med en varevogn, de havde neglet. Det var fandme råt. For helvede, drenge. Se efter stjålne varevogne. Hvor er den? Hej! Hvor fanden er du været hen, kylling? Så hold nu kæft, mand. Min far har toppen til at male kælder, og så kunne jeg ikke finde min tyrebisk. Men jeg fandt den her sted fra. Og hvad vil du så bruge den til? Ja, det er Dennis James her i aften, og jeg gerne vil byde velkommen til verdensmesterskabet i bandekriger, hvor vi har Det er godt med dig. Jeg skal sgu nok stå lige barnet i år og prøve ihjel med den her. til grin, mand. Skal jeg prøve at nakke dig i ro med den der, og så bagefter mit blyrør. Du selv fortæl mig, hvilken en der går mest nas. Så kom, Nicky. Kom og få nogle dask. Så pas dog på, for helvede. Hvad fanden er der galt med dig, Sonny? Knyt! Kylling, jeg glæder mig til at se dig køre rundt i kvarteret i en kørestol. Okay, du kan sgu da bare bruge din slangebøsse. Du har sgu da sådan stikke nok til at starte 3. verdenskrig alligevel. Okay, stripper. Så lad os se smart på nu. Så kom, Nicky, land. Kom og få nogle dask. Okay, månekonge. Skal du møde Flaming Dukes i bare røv og sommerhat? Kom så, stripper! Oh shit. Sandy, hvorfor rykker du ikke lidt herover? Det sidder fint her. Altså, du kunne miste smilet. Jeg skulle vrede om rundt på klinikken for at låne bilen her i aften. Altså, drenge, de er døde sure på mig. Altså, jeg mener, jeg tror, du skulle glemme den aften i parken med Louise og Sonny og alt det der. Altså, jeg sagde jo til telefonen, jeg var ked af det. Det ved jeg jo godt, du sagde. Og du tror slet ikke på mig? Jo, det gør jeg vel. Det hele, det var bare sommeren, og det kun var os to. I siger det bare det, men du ses ikke med en anden, vel? Nej. Hvorfor? Au! Det er som om, du vil have min ring. Danny, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så du vil altså ikke have den? Jo. Jeg skulle give dig for længe siden. Oh yeah! Danny, altså, så er det ikke du kommer på. Altså, Cindy, hvad er der galt? Jeg troede, det begyndte at komme sammen stille og roligt. Jeg tror, man nævner, at man kommer sammen. Altså, kom nu, Sandy. Lad være, du har aldrig været sådan her før. Sandy, der er jo ikke nogen, der kan se os. Kom nu. Vær sød og slip, det gør ondt. Sandy, jeg tror, det betyder noget for dig. Det gør du da også. Men hvorfor tror du, at Anja var i sommer? Bare fordi du giver mig din ring, betyder det ikke, at jeg tænker mig at gå hele vejen med dig i aften.
Sandy, vent lige. Måske man skulle glemme det hele igen. Sandy, du kan ikke bare gå og drive-in. Stranded at drive-in. What will they say Monday at school? Sandy, can't you see that I'm in Missouri? Made a start, now we're apart. There's nothing left for me. Love is flown all alone. I sit and wonder why you left me. Oh, Sandy. Oh, Sandy, baby. Someday, when high school is done, somehow and some way, our two worlds will be one. In heaven, forever and ever we will be. Oh, please, say you'll stay. Oh, Sandy. Oh, Sandy, without it, you hurt me real bad. You know it's true. But baby, you gotta believe me when I say I'm helpless without you. Love has flown all alone. I sit and wonder why you left me. Oh, Sandy. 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 Oh, Sandy. Bare lige, så du ved det, Frenchie, så går jeg nok om ikke så længe med min radio. Tager den ikke allerede med nu. Festen er dårligt nok begyndt. Jo, hun skrider, fordi Danny ikke er kommet. Nej, jeg gør ikke. Jeg kom ikke engang for at se ham. Nå, hvorfor kom du så? Det er fordi, jeg er inviteret. Ja, vi inviterede sgu da kun, fordi vi manglede en radio. Tag dig ikke af hende, Sandy. Kom, lad os gå og finde nogle flere øl. Du skulle ellers lidt af en fest i aften, var det så? Hvad er der galt? Har du Hvad for noget? menstruation? Er du i gang med... Gider jeg bare. Altså, jeg er 5 dage for sent på den. Krise! Er du gravid? Jeg ved det ikke. Til helvede med det. Hvordan kunne du overhovedet lade det ske? Ja, det var sgu da ikke min skyld, altså. Han brugte noget, men lorten gik i stykker. Om for helvede. Jo, han havde trykket min automat ved en tankstation. Du ved, en af de der 4 for en 5'er, dem så. Hold kæft, en fedte røvmand. Hey, det er ikke Kiniki, er det? Nej, du kender ham ikke. De skulle ens alle sammen. Kan du ikke huske ham, discjockey, der var med til skolefesten? Han prøvede at komme stoffer i min cola. Du lover lige at holde kæft med det her, ikke? Jo, jeg lover. Jeg siger ikke noget til nogen. Godt. Der er ikke nogen, der skal vide noget, altså. Mit ryg er dårligt nok i forvejen. Hvad fanden er det, jeg hører, så? Er du gravid? Gode nyheder spredes hurtigt. Ret! Hvorfor har du ikke sagt noget til mig? Glem det, Kim. Du kender ikke idioten. Fucking problem. Hey Rizzo, hvis du mangler nogen at snakke med, så... Havde du lige håbet på, at du kunne få lidt ved siden af kvitter frit, Sonny? Skud af helvede til. Gider du? Det er surt for dig, hvis Hør, Rizzo, hvis du har brug for hjælp til nogle penge, så siger du bare til. Så glem det. Jeg tænker ikke, okay? Det er altså ikke så slemt, Briss. Du kan bare blive hjemme på skole. Har du lyst til at sove hos mig? Så helt ærligt. Kan I for helvede ikke bare lade mig være i fred? Nå. Klokken er også hvor mange. Så. Så skal vi gå hjem i seng. Kom. Kom. Hey
Ses ud så. Silly, jeg mente altså ikke lige noget med det, altså. Jeg er ked af at høre, at du har fået problemer, Rizzo. Gud er du ej. Men du vil sikkert gerne prædike lidt for mig om det. Nej, overhovedet ikke. Men, altså, er du ikke selv ked af det? Altså, hør lige. Det er mit problem, okay? Ingen andres. Tror du selv på det? Altså, så du ikke Knække, da han gik lige før? Det kan Knække, er det ikke? Jeg har sikkert allerede sagt for meget. Held og lykke, Rizzo. Så lige et øjeblik. Hvem fanden tror du egentlig, du er? Hvorfor står du pludselig der og spiller så skidesød og venlig? Men når du nu har så enormt tjek på alting, hvorfor er Danny her så ikke i aften? Hvad? Sandy, vent lige. Der er lige noget, du skal høre. There are worse things I could do than go with a boy or two. Even though the neighborhood thinks I'm trash and no good, I suppose it could be true. But there are worse things I could do. I could flirt with all the smile at them and bat my eyes. Press against them when we dance. Make them think they stand a chance. Then refuse to see it through. That's the thing I'd never do. I would stay home every night. Wait around for Mr. Right. Take home showers every day and throw my life away for the dream that won't come true. I could hurt someone like me out of spite or jealousy. I don't steal and I don't lie, but I can feel and I can cry. The fact I bet you never knew. But to cry in front of you, that's the worst thing I could do. Look at me. There has to be something more than what they see. Wholesome and pure, oh so scared and unsure. A poor man's Sandra Dee. Hej, Frenchie. Kan du ikke komme forbi mig om lidt? Og tage din make-up-box med, okay? Sandy, you must start anew. Don't you know what you must do? Hold your head high, take a deep breath, and
Gutter, det er sgu da Patty. Og så Patty, kan vi ikke ordne en pigespot af korpset? Nå, vi taler ikke i dag, hvor Patty. Nej, hun er meget skændes med Danny. Er du Patty? Patty for helvede. Kan du ikke også få mig med på atletikholdet? Nah, prøv mig, Patty. Jeg kan gå meget mere op i det. I er meget modbydelige alle sammen. I beholder jeres Danny Sugo. Ved kry. Enormt fedt sagt, mand. Ja, hvad fanden er der galt? Kan du ikke lide Danny mere? Som om I ikke allerede vidste det. Han har droppet sportsholdet. Hvad? Jeg har lige hørt det. Her går sportstræneren Danny helt sødt og venligt, og man ikke nok kan komme til træning til tiden. Danny gjorde noget ret uforskrevet, når han gik. Han gav ham fingeren. Mere end det. Før jeg gik på omklædningsrummet, så spurgte jeg kontaktlig på hånden på en skridtbeskytter. Drenge. Nå, så jeg har altså hørt det. Jeg tænker, du går til mig efter skole og siger, det er pigespot show. Ja. Danny, jeg vil godt lige tale med dig. Fald nu ned, Patty, okay? Det er meget vigtigt, Danny. Sugo, kom nu. Det nye show er skide godt. Hende den nye vært har så der er nogle babser. Jo, så skal der med. Vi den har skrevet, Patty. Wow, Sandy, du ser bare så sej ud. Du stammer, Smukke. Var det ikke på mig, jo? For siden der var i Spanish show, det er godt show. Kan du ikke tænke dig at komme med? Danny, du kan da ikke mene, at du er interesseret i den lille billige sag. Åh, gud nej, jeg får et blot op, ikke? Wow, Sandy, du er bare helt anderledes. Du er Søren McQueen, hva'? Fortæl mig om det, skat. I got chills, they're multiplying, and I'm losing control. 'Cause the power you're supplying is electrifying. You better shake up, 'cause I need a man. And my heart is set on you. You better shape up, and you better understand that to my heart I must be true. And you're the one that I want. Ooh, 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 the one that I want. Ooh, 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 the one that I want. Ooh, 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 the one I need. Oh yes indeed. If you're filled with affection and you're too shy to convey and meditate in my direction, feel your way. I'm gonna save up, 'cause you need a I man. need a man who can keep me satisfied. I'm gonna save up, yeah, if I'm gonna And you better prove that my fate is justified. Are you sure? Yes, I'm sure that deep inside you're the one that I want. Ooh, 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 the one that I want. Ooh, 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 the one that I want. Ooh, ooh, the one I need. Oh yes indeed, you're the one that I want. Ooh, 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 the one that I want. Ooh, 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 the one that I want. Ooh, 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 the one I need. Oh yes indeed, you're the one that I want. Jeg har ringet lidt nu. Du er sikkert skidesur på mig, ikke? Nej, hør lige det, mand. Skal vi hænge her hele dagen eller hvad? Ja, de har lige slået Tivoli op over i parken. Ja, vi smutter. Du kommer med, ikke Sandy? Klart. Hvad siger du, Patty? Ellers sagt, men jeg vil ikke være vejen. Det skulle da okay, altså. Kom nu bare. Ja, kom nu med, Patty. Bang. Marty, har du set, jeg har fået en helt ny Buick? Nej, og du måske male mit navn på den? Ja. Kunne vi lige stoppe på vejen ved apoteket? Hvad? Jeg er ikke kommet ud igen. Nå, Så
hele slænget samlet igen. Diagonamis tude. Kender I det? Ja, også mig. Ja, vi hører sammen. Kom.
Det er jo sådan, at vores musical her, den er jo 100% elevstyret, som I nok har kunne læse frem til inden programmet, eller sådan har hørt omkring. Men det passer faktisk ikke helt i år, fordi vi har i år været så privilegerede, at vi har kunne få mega meget hjælp og hente af en mega speciel lærer, som har hjulpet med blandt andet teknik. Helt vildt meget med vores teknik, så vi kan få så pisse lækker lyd i år, så vi alle sammen kan høre, hvad der bliver sagt. Det er jo en fordel. Så har hun også hjulpet helt vildt meget med nede ved bandet med forskellige små ting, der lige skulle rettes ind, og hjulpet nogle af os solosangere, hvis det nu lige var, at tonerne de kneb lidt, så kunne man altid lige komme ned og få en hjælpende hånd med at synge lidt. Så vi vil gerne lige se Kirsten heroppe på scenen. Tusind tak på vegne af hele styregruppen og hele bandet og generelt hele musicalen for din kæmpe store hjælp. Den har virkelig været helt uværdig, Kirsten. Uden dig havde der ikke været nogen musical i år, det er helt sikkert. Og tusind tak fordi I alle sammen kom. Vi ses i byen,